De mest ambitiøse mål, vi nogensinde har stillet os selv, skal indfries. For kloden står over for alvorlige udfordringer. Verdens lande er blevet enige om de vigtigste. 17 verdensmål. En plan. Deadline i 2030. Verdenssamfundet har forpligtet sig til at skabe en bæredygtig fremtid. En fremtid med grøn energi, gode arbejdspladser og økonomisk vækst, som alle får del i. En fremtid med ligestilling, skolegang og sund mad til alle. En fremtid med rent vand og genbrug af klodens ressourcer. En fremtid, som erhvervslivet har nøglen til. Kapløbet om at levere de bedste løsninger er begyndt. Eksperter vurderer, at verdensmålene vil skabe nye markeder for mere end 70 billioner kroner om året i 2030. Det svarer til Kinas bruttonationalprodukt. Og skabe 380 millioner nye job. Verdensmålene er en ny global ramme for virksomhederne og de konkurrenceparametre, som virksomheder fremover kommer til at måle sig på. Og det giver store muligheder for danske virksomheder. Vi har allerede styrkepositioner inden for blandt andet fødevarer, design, byudvikling, cirkulære forretningsmodeller, cleantech og vand- og energiløsninger. Men vi hviler ikke på laurbærrene. Vi udbygger forspringet og bruger verdensmålene som løftestang for nye bæredygtige forretningsmodeller. Verden står over for nogle af de største udfordringer nogensinde. Og morgendagens vindere er de virksomheder, der løser dem.